Hej, og jeg skulle vise jer en film med, hvor jeg viste Frihedsgudens hjerte. Og den, der kan lide at se på hjerter, kig væk. Bare en advarsel. Og det er mig, der har lært ham det. Og jeg kan gøre hvad som helst for at udlægge det. Der sker ikke en skid. Hvad var det, jeg sagde? Og det er mig, der har lært ham, hvor Frihedsgudens hjerte. Jeg er Marcus Clifford Simpler, jeg er hans bedste ven. Jeg er ordentligt syg. Ej. Og så afslutter vi lige med